Hey, baby girl, you're so damn fine, though. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine, though. When it's over, I press rewind, though. Talking bands, I got it. Benjamins in my pocket. I traded in my truth for some robbers. And he's playing Batman, Fatty's gonna rob him. Hej og velkommen til Ginger Show med jeres vært, Jakob. Ginger. Ja. Her i dag har vi Angel Amante, som er vores gæst. Angel, hvordan er det at med i det her talkshow, hvor verden er ginger og tydeligt ikke har taget sin pille? Det er meget nyt for mig. Nå, det var da dejligt. Du skal prøve noget nyt, bare ikke godt. Hvad var det først, du tænkte, at vi så Oh Shit Man videoen 1, 2 og 3 og Oh Shit Remix, som man kan købe nu på DVD og VHS? Med selveste undertegnet i hovedbånden. Jeg flækkede og grinede. Det var mega sjovt. Det var dejligt. Nå, hvordan er det så at være så fame, som du er inde på YouTube? Bare Snapchat. Bare Instagram. Det du må da være det, der må da være noget. Bliver du aldrig igen på gaden? Jo. Nå. Har du så ikke nogle tips til, hvordan os andre kan blive lige så kendt som dig? I skal være dedikeret til jeres kanal, eller hvad det nu er, I laver. Og så arbejde hårdt, uanset hvor stort dit publikum er. Så skal I nok nå langt. Er der ginger på den her skole, som har udmærket sig specielt i den her uge, som ugens ginger? Altså, jeg synes, at ugens ginger er rimelig svær, men Nikolaj, han har specielt givet mig et godt indtryk af at være en ginger. Så jeg tænkte, det kunne være mega fedt, hvis han vandt, fordi han har sådan været flink og sjov. Han har været sådan, do your thing girl til mig. Og denne uges vinder af ugens ginger er så Nikolaj Bybjerg Schmidt. Og han har jo vundet, fordi han har været virkelig meget good vibes. Bare været dejlig, ikke? Og fordi, som Angel siger, han har bare været do your thing, girl. Og så er han jo ginger for helvede. Vi ses i næste uge på Ginger Showroom.